Jeg gider ikke at lege mere i dag, så jeg er taget en tur ud at rejse, hvor der både er pomfritter og lækre strande, jeg kan slappe af på. Ej, det er dejligt. Men god tur rundt i området og klik nogle æg. Det kunne jo være, at jeg gemmer mig i et af dem. Man ved aldrig. Så er vi tre friske drenge her, og vi er selvfølgelig ude på Pokémon-jagt her. Vi vil gerne gå noget æg, så det her afsnit, han er ikke så meget om at finde Snorlax, men klokken er 7 om aftenen nu, og vi skal gå ned til havnen. Og vi skal klække det her æg, 5 kilometer æg, og det her 10 kilometer æg. Ja, og vi ved, at der er rigtig mange kilometer, så vi ved, nu er klokken 7, så vi er nok hjemme klokken 11 måske. Ja. Alt eftervejen. Så det er en overlevelsestur, vi er ude på nu. Vi skal ned til havnen. Vi skal ned til havnen herfra. Vi er stadig på vores tur her, og vi er næsten halvvejs ned til havnen. Jeg har en tanke. Og vi har lige fanget Jonathan her. Jonathan, den gode gamle Jonathan. Dr. Allan på YouTube her. Ja, og så har du også den her. Så ham skal I huske at tjekke ud, Dr. Allan. Nej, det var også i dag. Vi læser videre og klikker æg i dag. I dag er der bare en lang gåtur for at klikke nogle æg. Vi har sat 10 km æg i gang på de forskellige, så vi håber på, at vi får klikket det, inden vi er færdige her. Det er bare derudad. Det ser meget mørkt ud, men vi er landet på havnen hernede. Vi skal selvfølgelig chips. Ej, min stol. Der er ingen der. Så sidder der en masse herovre. Men hvad siger klokken? Nu er vi lander hernede, vi gik klokken 7. Hvad er klokken nu, Jason? Kan du se, hvad er klokken? 7.16. Den er 7.16. Så det er fuld. Jeg kan kun tage en time for ned. Men vi skal snart hjem igen. Jonathan, han har et 5 km, vi skal lige se. Der, så går du bare. Han fik en terrorist. Lad os se. Hold det op på steg. En magmaj. Det kommer an på, hvad CP'en er. Hvad er den i CP'en? 215. Hvor meget candy fik jeg? Du er klar på sommerformen også 3. Nu har jeg hatchet 10 æg. Nå, sådan. Du er godt i gang. Ja. Vi går videre. Ja. Det er klæbe, eller? Jeg burde bare få en Eevee. Ja, det er meget fedt. Det er meget fedt. Kom herover, vi skal lige se. Det var en, vi gerne ville have. Nej, 370. Selvfølgelig er den lidt lav, men det går ikke skidt. Prøv at se, den er sat, mand. Hvad siger du? Prøv at se, den er sat. Åh, det er faktisk gode tags. Det skal vi også bruge. Vi går på smag igen. Hvad skal vi? Tanja, hun har også 2 æg. 5 km æg og 10 km æg. Hvem trykker på ægget? Mig! Og jeg fik en chance i min sidste 10 km, jeg lige har klækket. Ja, det så de godt. Det var spændende, synes jeg. Det var den, vi lige har lavet. Ja. Det klip, vi lige har lavet. Der. Pau! Det var 5 km æg. Ja, det var 5. Men nu kommer 10. Fuck, hvor sygt. Må jeg ikke engang tjekke 10 km æg? Ja. Ja, så har Tristan taget det ene. Fuck, hvor sygt tog den. High five for det. Det var godt for mor. Så tager vi lige den næste. Mor skal komme. Tror, hun er gået 9,9 eller noget. 5 km? Nej, hun sagde det ikke på samme tid. Nå, okay. Og vi tror, der kommer et mere. Vi går videre. Nå, jeg fik ikke lige så det til, men selvom vi er ude at klikke æg, så skal vi selvfølgelig også lige tage nogle games. Vi skal have nogle. Jeg er i gang, ja. Vi skal have nogle coins, selvfølgelig, så vi kan få nogle lucky æg og så videre. Så derfor skal vi også, have en game til. Så vi har brugt den, han lige har fundet på sit æg, Chansey. Så det er jo fint. Det vi skal lige nu, det er, at der er 2 games her tæt på hinanden. Vi vil gerne have begge 2, fordi vi får coins på begge. Og Tristan, hvad er du klar til at angribe, eller? Tristan, han løber rundt, han er ved at klikke et 5 km. Så er Mogens, han er effektiv her. 1 meter, så står det. Så er der min første, der døde der. Og der kommer en der. Min første også står. Og en der. Derude og liste der. Der. Nå, må jeg lige bruge det her engang.
Jeg tror, der er den der. Det var første gang. Er det nok? Jeg synes, han løber derovre med telefonen. Jo, den er det, er nok. Det er ikke noget team, så det sker det. Sådan. Tristan? Vi skal have... Skal vi agere det ind? Ja, det skal vi. Vi går videre. Vi skal over have det andet. Gemme så hurtigt som muligt, så vi kan få to på en gang. Hvor meget var Dratini i, siger du? 612. Det er okay, er det? Jeg har to i 612. Det er dårligst. Vi sidder bare og power lidt op her. Bare vi ikke mister dem begge to. Det er lidt irriterende. Ja, vi går med. Nå, det er fordi, der er andre sådan der. De sidder måske angriber lige om. Ja. Så kan man faktisk blive ved. fordi nej, prøver... nej, fordi så mange var mindre og mindre. Fordi bare lave dem, bare lave dem med tæt. Ja, ja, så, ja, det ja. Så tager vi det på. Her vi ligger og kæmper den anden vej. Først den ene vej, og så den. Nej, fordi så kunne man faktisk sidde og holde det. Nu vil vi lade dem tage det, og så tager vi det tilbage. Det er det, vi gør. Så de gamle over. Ja. Og nu er der nogen, der angriber på den anden deroppe, dreng. Og ikke på vores vel? Jo. Det kan jeg se. Så derfor bliver vi nødt til at tage coins nu. Hvis vi skal have noget ud af det. Kan I se det? Jeg tager. Jeg venter. Jeg tager. Vi er, sådan er det i krig. Vi er, jeg tror bare, det er nemmere, hvis vi går videre så. Nå, drenge, nu er det nu. Skal vi se, hvad... Nu har vi siddet og voldet en masse ting her. Hvor meget tror I, den er? Hvor meget tror I, ikke? Ja, jeg ved det ikke helt, men nok... I hvert fald over 50.000. Sidste gang var det 50.000. Var det? Ja. Så siger 62.000. Jeg skal se, om jeg bliver level 25 nu. Jeg siger... Ja. Jeg vil have 40.000. Nej, jeg siger 58. Jeg er 25. Yes. Sådan. High five på det, du. Sådan. Lad os sige, hvor... Du fik ikke noget nyt. Max blev igen. Hvor meget? Hvor meget ikke? Der. 68. Yes! Var ikke det, jeg gældede på? Nej, det var det. Sådan. Ja, han satte 68 på hende. Sådan. Robert. Det er ikke det. Nå, jo, og det kan vi se bag. Så. Ja. Skal jeg følge det? Jo, har du det? Ja, ja, jeg har lige optaget det. Så det har været en god tur, det her. Nu er jeg endelig 25. Jeg har brugt lidt lang tid på at være i 24. Men jeg tror bare, vi er kort ud her. Så var der lige lidt af. Lad os se, hvad det er. Det skulle gerne være 2-5 km af. En miau. Som nummer 1. Skulle jeg gerne være en til. Et æg med. Yes. Bum bum. Hvad kan det være? Hvad kan det være? En hamster. Det er det. Er det? Ja, ja. Ej, Tristan, han mangler dem her, så han kan udvikle den, ligesom Tobi gjorde i en anden video, I har set. Skide godt. Så Tristan, der har 10 kilo i dag. Men det er også en video, hvor vi klipper alle æggene ind. Det er spændende, det er spændende. Så, skal jeg trykke nu? Ja, ja. Tryk! Go! Jeg tæt på ægget. Ikke være en Eevee! Nej. Eller en Weedle. Nej, det er det. En Weedle. Så kom. Nej! Men jeg har den ikke. Pinsier, eller hvad den hedder? En pinsier. Ja. Men den har den. Se, hvad den er i. Det var det, jeg sagde, du fik til sådan. Så fik du da en ny bog. Det er sådan den, der er tyder. Det er godt. Det er altid godt. 1, 2, 4. Og power den op til 12. Ja, ja. Så lille. Tusind tak, fordi I kigger med. Det er så sjovt at lave de her videoer. Husk at like videoerne, så kan vi lave mange flere af de her episoder. I må også endelig meget gerne smide en kommentar eller noget, hvis der er noget, I synes, I kan gøre bedre. Så vores video kan blive endnu bedre. God dag til jer. Hej.